Ideen om reolerne opstod, fordi han og min mor flyttede ind i et nyt hus. Det var et minimalt hus, og der skulle være et plads til både min far kunne have lidt tegnestue, og min mor skulle have en vævestue. Og da han ikke brød sig om datidens møbler med sving og alt mulige udskæringer, så ville han gerne have noget enkelt. Min far var altid, når han sad hjemme, beskæftiget med sit tegnebord. Han havde altid et eller andet problem. Og han brugte jo matematikken til at lave det, selvom han jo var meget dårlig til matematik i gymnasiet. Så brugte han jo sin matematik for at få harmoni i mange af tingene, så det på en eller anden måde passede sammen. Og noget, han brændte meget for, det var at bruge så lidt materiale og lave det så stabilt som muligt. Princippet med, at hylderne og skillevæg er stabil, er jo, at det giver stabiliteten i kassen, fordi de har svalehaler ind, så de er limet. Og det vil sige, at det giver jo en enorm styrke med minimal træ. Og man kan jo, selvom man hiver store bøger ind i dem, så kan man jo hænge dem op på en væg i bagklædningen, fordi kassen er så stabil i sig selv. Altså selve formatet på reolen er blevet 76 x 76, fordi rummene skulle passe til datidens standardbøger. Og når man vendte reolen 90 grader, så kunne datidens normale bøger være i alle 3 rum. Altså han arbejdede jo ud fra de principper, at ting skulle være enkle. Ting, hvis det var noget, der skulle være i forbindelse med de andre, så skulle det passe sammen. Der skulle være lidt harmoni i tingene. Geometrien får det til at gå op i en højere enhed. Han var interesseret i, at man skulle minimere materialeforbrug. Man skulle lave tingene så stærke, som det var muligt med de materialer, der var. Man måtte heller ikke gå på kompromis med, hvordan det skulle udføres. Jeg er født med, at ting er gennemarbejdet, og man kan bruge dem, og de kan blive brugt, som det passer en, og ikke som det passer tingen. Jeg følte, at jeg som fotograf kunne bruge noget af det, jeg havde lært i min opvækst, kunne jeg så bruge mit arbejde. Jeg var ikke i tvivl om, at hvis jeg skulle fotografere, så skulle jeg arkitektur, kunsthåndværk og møbler. Det medførte så, at jeg kom ind hos Fredericia. Når vi så havde fotograferet, så skulle vi jo have billederne godkendt. Så var vi ude at spørge og vise billederne frem, og så kunne vi gå videre med at fotografere. Det var den måde, jeg kom i gang med Fredericia på, og så siden har jeg fotograferet rigtig mange katalogbilleder til Fredericia. Vi tegnede et hus i 2003, og stuen er faktisk blevet tegnet, så den passede til reolerne. Der er vinduer ovenover, så vi har kun reoler i 2 højder. Men vi bruger dem til alt muligt. Vi har fået et hus, der er meget i målsætningen er meget præget af, at det er Moesgaard-reoler. Altså, jeg tror, at det, at den er enkel og kan passe ind mange steder, det tror jeg er et af hovedårsagerne til, at den er rimelig populær. Så ligger også i tiden, at minimalforbrug er en del af den ånd, vi lever i. Altså, det er jo ikke meget mere genialt end mange andre ting. Det, der er det styrke, det er, at det er ordentligt håndværk, det er ordentlig træsortering, og det er enkelt.